startede som et hold med Didde og Mikkel, og Kenny endte som et team. Da vi kom på vejen, der kiggede de andre på os og andre folk i byen. Lagde mærke til os, vi griner og ler, da vi kiggede tilbage der, hvor vi kom fra os til nu. Vi er der for hinanden i tykt og tyndt. Vi er en stor familie, der finder man kærligheden, som jeg har gjort i Marianne. Så Aline, så blev det bedre da Lene, så Aline, da hun kom ind i team. Tog hun fotografen Kenny Jimmy, så ved man har det godt, når man ser hvor langt man er kommet. Vi var tre, der havde en drøm med at vi vil have teamet op at køre. Vi har haft problemer, som der er gået op og ned, men fortiden er fortiden. Vi er nummer et, vi bliver ved med at gå til top. Vi ser tilbage med der, hvor vi har været. Vi griner og ler, da vi kigger os i spejlet, og vi ser det, vi er blevet til den dag i dag. Vi arbejder med at nå til top, så ved vi er på vej lige ud af landevejen. Når vi har familien hos os, så ved vi har gjort det godt. Team, men en stor familie, for vi er